vintertid, og så bliver det rigtig godt. Og jeg har fået en brev af Bent Soderberg, hvor der står, at nu skal vi giftes, og så skal jeg svare ham. Og det er sådan, at jeg kan vise brevet. Et øjeblik. Brevet og CD er her, som jeg har fået i brevkassen. Og det her er sådan en papir på, at om vi skal giftes, så beder Bent mig om, at om jeg vil giftes, så skal jeg skrive under og sende det til Skatteværket. Og jeg synes, det er smukt, at han gør det på det sæt. Og så får jeg den her med, som jeg skal kigge om aftenen, og sidde alene. Det er en CD med mine billeder til sammen med Bent og sådan noget. Så de ligger der også på YouTube, hvis I skulle se den på YouTube. Og jeg er meget berørt af det her, for at det er meget stort for mig, at Bent Soderberg, han beder mig om det, at jeg skal tage imod det. Så det var det for i dag. Så siger jeg tak for i dag. Hej så længe.